i denne uge. Det her, det er en slags Audi Q7 Swarovski Edition. Det ligner jo noget, der hentede det billige hjørne af Ilva. 20 cm er den. Ting, jeg elsker ved den nye Touareg. Og naturligvis ting, jeg hader. Og til sidst, en ting, du bare skal huske at afkrydse i den afsindigt lange udstyrsliste. VW Touareg er den seneste bil, som er bygget på VW-gruppens MLB Evo-platform, som også tæller Audi A4, Audi A5, A6, A7, Q5, A8, Lamborghini Urus, Porsche Cayenne, Bentayga, det er det, den hedder. Den hedder Bentayga. Prøv at høre, hvis du har så mange penge, så kan du sikkert ansætte en til at hjælpe dig med alt, hvad den hedder. Og fik jeg sagt Audi Q8, som er coupé-udgaven af Audi Q7. Touareg har de samme motorer, den samme luftundervogn, de samme assistenssystemer. Den største forskel i forhold til Q7 er, at den koster ca. 100.000 kr. Mindre, har et noget mindre bagagerum og er cirka så meget kortere. 20 cm er den. Og fordi at Touareg er 100.000 kroner billigere end en Q7 og ca. 250.000 kroner billigere end det nye Q8, så er der sparet der, hvor de overhovedet kan spare. Der er krom og pianolak i rigelige mængder. Det her, det er en slags Audi Q7 Swarovski Edition. Og din kæreste Swarovski armbånd er ikke lavet af diamant. Det er bare glas. Og så er folkevogn. Det hedder folkevogn. Det hedder ikke Volkswagen. Du er snobbet, hvis du kalder en folkevogn for Volkswagen. Det er en folkevogn. Og så har folkevogn benyttet sig af endnu et trick. Her i kabinen er der nærmest ingen fysiske knapper, og der er to store skærme. Fysiske knapper koster rigtig mange penge. Det gør skærme ikke. Og herinde, der skal der betjene samtlige funktioner i bilen. Og det kunne godt være smart. Det er bare ikke rigtig smart. De har simpelthen forsøgt at bygge den op som din iPhone, hvor du kan tilpasse skærmen. Upti, der har jeg fået mig en favorit. Men udfordringen er, at de funktioner, jeg godt vil have for hånden, de er her ikke. Og hvis jeg skal ændre vejbaneassistenten, så er der kun én vej, jeg trykker. Her, så trykker jeg på setup, så trykker jeg på førerassistenter. Inden jeg nåede det ind, så er jeg jo kørt galt. Der er ikke en quick-knap her for enden af stilken, som der er i en Audi Q8, som gør, at jeg bare lige kan trykke, så forsvinder vejbaneassistenten. Og det er simpelthen bare den helt store udfordring ved et digitalt cockpit. Det dur bare ikke. Jeg skal ned i 3-4 menuer for at finde frem til funktioner, som du har brug for. Det dur ikke. Hvor du i en Audi har sådan noget force feedback for skærmen, det er der altså ikke noget af i en Touareg. Du kan ikke mærke i fingerspidserne, at du rører ved knapperne. Du kan kun se det på skærmen. Og selvom læder er standard i den her, så kan jeg godt komme i tvivl. For når jeg mærker på det, så føles det som plastik. Det ligner jo noget, der hentede det billige hjørne af Ilva. Skal du have lædersæder ud over Ilva-kvalitet, kan du vælge en læderpakke til 18.000 kroner. Og når man så kører midterarmlæne ned og ser de her tre sørgelige huller, så siger man, come on, folkevogn. Der var en gang, hvor I kunne lave kopholder, der fik indmaden på et Rolex-ur til at virke som en mekanisk pixibog. Helt ærligt. Vil du have en tjekket kopholder i bagsædet, er du altså tvunget til at købe en Audi. Det virker som om VW helt bevidst forsøger at spare penge og lægge afstand til Audi. Til gengæld er der ikke sparet på køreoplevelsen. Kort fortalt, så kører VW Touareg fantastisk. Den er absurd komfortabel, men du kan godt mærke, at den vejer omkring 2 tons. Men det gør ikke så meget, fordi du har ikke en forventning om, at den kører som en sportsvogn. Og så til den ting, som du skal huske at krydse af i ekstra udstyrslisten. Fjernstyring. For det første føles den meget mere sportslig, og for det andet vender den nærmest på en tallerken i forhold til vores Audi Q8, som i det her tilfælde var uden firehjulsstyring. Firehjulsstyring, det er simpelthen bare et must have. Jeg er temmelig vild med den nye VW Touareg. Det er faktisk den allerførste Touareg, jeg personligt godt gad eje. Den er mere diskret end en Audi Q7. Den råber ikke blærerøv til resten af verden. Det eneste, jeg savner, det er en pose knapper til at hælde ud over instrumentpanelet. VW Touareg koster fra 920.000 kroner. Og selvom den er helt ny, kan du allerede nu finde den på Bilbasen.